stemt på Niels Thomsen i stedet for. Altså, Niels Thomsen er jo op over 500 stemmer indtil videre, personlige stemmer, mens Doris Jacobsen Jensen har lidt over 100. Altså, nu... Altså det med hensyn til Niels Thomsens comeback her, det at han har haft en breakout fra politik, og også fået sig noget erhvervserfaring i Halbert Greenland, det viser sig jo at have givet ham en utrolig vægt under hans politiske comeback her, og det tror jeg faktisk er det, der har været udslagsgivende, at han har virket så troværdig. Og også fordi han vidste, hvad han talte om under valgkampen. Det har givet ham vægt. Altså Niels Thomsen havde jo også erhverv som, hvad skal man kalde det, sine vigtigste politiske budskaber, mens uddannelsesområdet, når vi tænker på Doris Jacobsen Jensen, også har fyldt meget, men altså, at hun ikke har kunnet få kvitteret, at hun ikke er blevet kvitteret med det stemmeantal, man kunne have forventet. En tur til Qaqortoq. Vælgerne i Qaqortoq håber jo, at der kommer trafikale forbedringer i Sydgrønland. Altså, siden man begyndte at indgå de her servicekontrakter med trafikken, jamen, så er det kun gået tilbage. Vi har jo meget stor is, som generer trafikken, til søs i hvert fald. Jeg håber selvfølgelig, at man vil forbedre de trafikale forhold, og der tager jeg udgangspunkt og også holder fast i lufthavnsbygningen, som jeg håber bliver realiseret. Altså, jeg synes jo sådan set, at uddannelsesområdet, men også at de studerende under uddannelser skal have noget at beskæftige sig med, for hvis ikke de bliver holdt beskæftiget eller beskæftiger sig selv, jamen så kan de komme på afveje eller på gale veje. Selvfølgelig er det vigtigt også, at der er beskæftigelse og også jobs. Det synes jeg, der er for lidt af her. Vælgerne råber på trafikale forbedringer, og der har det jo været forskelligt, hvad vælgerne egentlig synes er den bedste måde at gøre det på. Altså man snakker blandt andet om rigtig dyre lufthavnsbygninger. Men altså, det parti, jeg har stemt på, mener jo også, at man skal tage udgangspunkt i den billigste måde at bygge lufthavnene på. Måske kunne de egentlig samarbejde, hvis ikke de sådan skilte sig ad i partier og ligesom på den måde puttede sig selv i hver sin boks. Altså, inden for få år, at vi kan blive selvstændige og uafhængige, synes jeg er et af de vigtigste politiske emner. Man snakker blandt andet også om lufthavne, at det er realistisk. Altså sidste gang, der var valgkamp, så var der også lufthavn på som et af valgtemaerne. Så det er ikke nyt for os her. Vi skal til at have nogle gæster. Stina, du har fået en enkelt gæst. Værsgo. Ja, vi har en anden gæst fra Danmark her i aften, og det er Pia Mathisen fra Ekstrabladet. Velkommen til dig. Jamen, hvad interesserer Ekstrabladet sig for heroppe? Ekstrabladet suunamaani soqutiga miuk. Natisartul qinarsinermita sakalalluna soqutigattigu. Men altså, det skal da ikke være nogen hemmelighed, at det er altså at den her selvstændighedsdebat
намминерсулivиннисса соорунаммиама оқаллинна таанна сертуутиссангиларпут qaнимут малинаафиорусуссимагатсуу маангааннарсинаангиласиммиаама соорунами qinерсинеринна пиллуу соорунами кингуллермаани кассама qangalingorpossuu укиорпалуи матамасионгатигу кингуллермаанииппу таанниламоорпо аама таанна экстраблад лаанни тупиннартулианник саққуммерситсерусуттарнини илаанни ингаттарсерсинаасунник имақарсинаасарпоqaап тааннаиламоорпо сунам иллимассаккут уярторнерусуппиук соорунамми намминерсулivинниссами сусоқаққиссаарнерсу таанна такутиккусуссимавара ааммалу намминиливиттоқассаппат қанноркалална аниссаманерсоқ ааммалу соорунамми исумаиннинниккут аернарторсиутит саққуммиукусуссимавакка ааммалу марлоқиусаммик аллаат инисисимаасоқарсинаанера филиппиннери таалаанерит суторниартарфинни ааммалу уннуисарфинни сулисоринеқарпуамма таанна аама такусутиссиаринеқ қарсинаанера эққарсаатигалумаанниппунга такорнариақарнэрмиарма суллиссинеқ аама таанна ааллунеқассаппақанэрмитаава кивинниарнеқарнерсоқ ааммалу qannoq апеққусернеқарсинарпу соорунамми уккуа калааллинунаани сулиффис пилерсинеқарту илуммут тунниунеқассаппат илуақутигинеқассаппа ималун филиппинерну таалааннимиуна аама сулиассаттут кивиннеқассаппат тассами паасинарпу уккатарисимагити ассигингитсут ааммалу киусиннерусукку атти аари мингаанерсу аама тусагассиорту қалоқатигивара тааккулу аама такутиппаат Jeg kan forestille mig, at Ekstrabladets læsere måske har en helt anden holdning. Politikikkusorsi assersuutigallu naalaгаafaqatiginna ukkatarinerugaat Ekstrabladet soorunami imma аллагартарсуалиуерсиннаап саққаанилуунни икуаллатситсиниарлути аллаа намминерсулервинниаруссими анеқигитси таамату имма саққуммерусуссааси тассами соорунами уани оqarniarpunga исумақарпуа қаллунаама таанскит калааллунаан сусоқарнерсуам калааллунаан соқутииннернер арнертусиарторпоқ аамалу тусагасиортунингаанник паасиссутиссаник аамалу улангутассианник илангусисарнер аппариаатеқарсима уналуарасоо таамааттоқарнерсоқ кисиана экстрабладенник атуаасартут экстрабладдк мигаама пилерсинниттакиорнаама ассиингитсорпарпассуи атуаасорусарпагут тааммалу Данмаркими инуяқатиги тассиингитсорпассуан акуугааллути инуоқатигиппу таам эққаамаса неқартериақасса сорунаама экстрабладенмик атуартарту имаангила атаасииннаассоқ эқиматтақ инуяқатигинни атуаасарлунилу писисартуусоқ экстрабладемингааннимми суна оқариартуутигиссависсиу суна утупааллаатигисимависиук тасса ассигингитсорпассуи тупааллаатигисимавукка маани ангаланинни af nogle af de sociale problemer, der er med overgreb på børn og meqannik atornerluisarner qannor siammarsimatiginera ааммалу аллатсигут инулеринерми унаммиллиасса qannu аннертусиматигинери ааммалу оқалоқатигисама илааса аама оқалуттуараса аққанноо оқимаассиматигинера тупигусуутигисимавакка мисигисарсимасаат саккортоқисут ааммалу оқаатиппиллуи оқаллиннеқ аама соқутигинарсимавоқ кисиан маанининни аама пулакарфиартулерсипавакка илисимасақарнерулерлуи тассами оқаатиппиллуи суна эққарсаатигакку тасса исмақарпунга аёрнарторсуутеруиссуусоқ ассингитсорпассуартигут таанна ависсартуутаавоқ аллаққаллунаат оқалуссинаама таа аллаллук калаалласуна оқалуссинаасу ималунне қаллунаату инна оқалуссинаасу таанна эққарсаатигавиук атассами илақутариа таати илуани аллаат эққарсаатигаваасоорли калаалли илаи qallunaatu innanga oqalussinaasut taakkulu ilaatiguut tungavigaluut qallunaatu innanga oqalussinaanertoqqamavigaluut anmarkimunuut innermik toqqaasarput isumaqarpunga taanna
tankevækkende. Qarsarnartuusoq soqutiinartuullunilu taavaluamma ismaqarpunga den her dobbeltadministration, I har. marleriusamik allafissornik ingerlatinersi Både dansk og grønlandsk. sunatamarmi Det synes jeg danskisu kalalsullu ingerlanneqartariaqarneri aamma soqutiinartissimavara danski oqaassi atorunnaarsikkiartorneqarnisaan soqutiinnerni anertusiartortoq aammallu ассерсуутигалуна тилеринерми оқариартуути калааллисуллуунни оқаасиссақартингиси қанноқ кивинниарнерисиам писсанганартиппакка аама Ekstrabladet maansoqutiinin qanu ippat tupaallasimaunga qanu amerlatiisu ekstrabladet man atuaasartuunersut. Okay, qønner. Ja, og nu til et indslag. På starten af valgdagen går Inuit Ataqatigiit sammen, og formanden har mange gøremål. Ja, vi har selvfølgelig haft meget travlt de sidste over 6 uger, og vi skal have ryddet op, og så vi har selvfølgelig også kaffemik uden for valgstedet, så jeg har også tænkt mig at lave boller, som jeg kan tage med derover, hvor vi jo serverer kaffe for borgerne. Og Kim Kielsen, Siumuts formand, er også til stede ved valgstedet. Hvordan har du tænkt dig at bruge dagen i dag? Selvfølgelig vil jeg med, og vi vil løbende følge med i de resultater. Hvordan har du haft det her til morgen? Jeg har haft det godt. Og nu også kan vi jo se, at der har været de forskellige valgdebatter live. Og så også vi siger, at der har været nogle områder, man måske kunne have debatteret bedre og mere dybdegående. Vi har selvfølgelig været inde på nogle meget vigtige områder, nogle vigtige emner, men jeg har manglet lidt det her med mennesket og mennesket i kerneværdier i menneskets liv, men Siumut har som en af kandidaterne Siumut er rigtig glad, og Siumuts formand har været rigtig glad for de input, som kandidaterne har fremkommet med. Det er helt op til vælgerne, hvem de vil have skal tage føringen, og hvem de vil vælge på, og hvem de vil stemme ind som kandidater. Og hvad partilederne siger. Vi håber på at vinde, og jeg er fortrøstningsfuld, og vi skal altid respektere, hvad vælgerne beslutter. Men jeg glæder mig til at høre, hvad de beslutter sig for. Ja, inden indslaget, så havde vi en gæst fra Ekstrabladet, og vi snakkede også lidt om her, at Danmark har været meget interesseret i forhold til Inatsisartut-valget i den her omgang. Den her interesse for omhandling af Grønland og valget i denne omgang. Hvad har du bemærket her? Det har været meget ensidigt, det skal bemærkes, som der også blev nævnt her. Der har været meget fokus omkring misbrug af børn og omsorgssvigt. Det er jo ikke kun det område, det er ikke kun de områder, der her taler om. Man vil meget gerne vise andre mere nuancerede billeder af Grønland, som er en realitet. Vi har højt uddannede, vi har borgere i høje stillinger. Så det måske de lidt mere negative, mørke side af Grønland, som man gerne vil fremvise, og det vil jeg gerne være lidt kritisk overfor. Og P1 og TV2 News, det er et og andre medier, så har man foretaget en spørgerunde, og de der har taget en uddannelse, eller er i gang med en uddannelse, eller de, der ikke har været i Grønland, eller de, der er flyttet fra Grønland, eller er under uddannelse fra Grønland i Danmark, der har man undersøgt nogle forskellige forhold, og måske man kunne have lavet den samme spørgerunde af de personer, der bor i Grønland og bosat sig i Grønland. Jeg vil ikke kun give min kritik af det, men jeg vil også gerne sige, at det skal være et mere nuanceret billede, altså de her hverdags vilkår og forhold, som vi lever under. Det er også nogle af de ting, man skal tage med i betragtning i de her undersøgelser og vurderinger.
og afgivelse af billeder af Grønland. Jamen, hvis vi går ud fra de resultater og de sluttal, som vi har kunne se indtil videre, hvordan kan man cirka beregne sig frem til, hvilke partier får hvilke mandater ind? De foreløbige tal viser jo, som vi har modtaget, er, at Tassut kan få sine 2 mandater tilbage. Det kan vi jo. Det er jo en foreløbig analyse. Og demokraterne kan få 6 mandater, Inuit Ataqatigiit 8, Nunatta Qitornaa 1, Partinalaq 4, Siumut 9 og Samarbejdspartiet 1. Så man kan jo sige, at det er ret sandsynligt, at alle partier måske får i hvert fald mandater. Men hvis der er ganske få tal, der kan gøre, at man lige kan skrue eller op og ned for den ene antal mandat for det ene eller det andet parti, så de næste par timer, de næste par dage, kan man jo også prøve at se på, om måske at der måske kan være flere mandater end opremset. Ja, men altså, hvem? Nunatta Qitornaa er med den ene. Hvem kunne det jo så være? Vi glemmer jo lidt at også komme ind på, hvem det måske kunne være af kandidaterne. Altså, vi kan på stående fod ikke sige, hvem det kunne være. Altså, ud fra de enkeltkandidaters navne, vi kunne se, så har der jo været 10 personer og 10 navne, og der kan det være svært at se, hvem af Nunatta Qitornaa, der har fået flest stemmer. Jeg er da sikker på, at kandidaterne selv ved fra hvilket parti, der måske kommer ind. Men altså, Samarbejdspartiet, de får et enkelt mandat. Det kan jo være Tille Martinussen, det kan jo være Michael Rosing, det kan også være Lori, som har jo været fremme flere gange i de grønlandske udsendelser og debatter. Jamen, det næste spændende skridt, det bliver jo, hvem det er, der kommer ind i Inatsisartut. Det bliver også spændende at se, hvem der ikke bliver valgt ind af de enkelte kandidater. Det er altid spændende. Og det næste bliver jo og hvem de så også kan trække ind, når de så har dannet en koalition, og de har udnævnt de forskellige naalakkersuisut, altså så kommer der jo også nogle suppleanter ind. Altså det er jo også spændende, hvem det er, der kommer ind som suppleant, eller som kommer ind, når de tager overlov, når de Inatsisartut medlemmer, der bliver valgt ind, tager overlov, når de bliver hvis de tager overlov, når det bliver udnævnt som naalakkersuisut, hvem der så kommer ind. Ja, og ud fra jeres erfaringer, hvordan ser billedet ud? Jamen altså, ud fra de erfaringer, jeg har haft, og de valgperioder, jeg har været med inde i billedet, så har der været en af de valgperioder, hvor jeg var træt, og jeg gik i seng, og jeg havde faktisk under min søvn glemt, at lige i går var der jo valg, og så blev der ringet op på et tidspunkt under min søvn, og der blev sagt lykønskninger til mig, og så kom jeg i tanke om, nej, det er sgu rigtigt, at jeg er jo blevet valgt ind. Ja. Men altså, jeg kan kun forestille mig, at alle kandidater meget gerne ønsker at falde til ro for i nat, efter en lang periode. Martha, er du spændt? Jamen, jeg er jo ikke politiker, men jeg har jo en enkelt periode været kommunalbestyrelsesmedlem, og det har jeg også ud fra mine erfaringer, også i forhold til, at der skulle jo opstilles 10 kandidater, så meldte jeg mig for at der, okay, jamen, så lad mig være nummer 10 kandidat, og så havde jeg faktisk ikke regnet med, at jeg ville blive valgt ind, og så viste det, at jeg lige efter et ophold i Danmark, jeg kom tilbage hertil, og så blev jeg valgt ind som kommunalbestyrelsesmedlem, ja, men altså, sådan kan det gå. Det blev jeg meget overrasket over. Men jeg har fulgt meget på tæt hold fulgt meget med de forskellige politiske strømninger
Så det er spændende. Men der er jeg sikker på, at der er mange borgere og seere, der måske døser lidt hen nu og prøver at holde øjnene åbne og er spændte. Jamen, jeg er selvfølgelig også en smule træt, men vi går lige ud og henter lidt sukkervand og lignende. Og måske I har 2 seere tilbage, men altså, vi har nogle seere, det er vi sikre på. Hvad med dig, Sten Lund? Kan du huske, hvornår du sidst har været så sent oppe i forbindelse med en valgdag? Jamen det var en kort periode, da vi var ude ved en hangar, og der var ikke engang stole til at stå, og vi stod op hele aftenen og hele natten, og vi var lige ved at signe om, men så kom slutresultatet heldigvis, og indimellem sådan er det på valgdage. Men det er også okay, det er altid spændende. Man ser frem til at se slutresultatet, det endelige slutresultat og valgdage og altid spændende, og jeg kan godt lide at følge med for at se slutresultatet. Det er det, der er så spændende, fordi det er, man bliver sådan helt spændt. Men altså måske, når det trækker i langdrag, så kan man også bare slukke for tv'et og så gå i seng. Så du har jo selv været med til at danne koalitioner, og i forbindelse med, hvordan er det, kommer det an på, hvilken person man er? Altså partiformen og for personerne jo også kan være forskellige typer af personer. Altså, har det også noget at skulle have sagt, om man kan samarbejde med andre, af hvilken type de andre måske er? Ja, selvfølgelig i forhold til, at man kan kunne snakke sammen, man skal have en dialog. Og så selvfølgelig også de prioriteter og de værdier. Hvordan er det, vi vil servicere den næste kommende tid? Hvordan vil vi arbejde for samfundet? Hvordan vil vi tjene befolkningen? Det er det, der er kerneværdierne, der her kommer ind og spiller ind selvfølgelig. Hvis der nu er nogle formænd, der måske ikke lige kan sammen, så kan det være utrolig vanskeligt at samarbejde. Og det kan være svært at finde et grundlag for kompromis fra begge sider, så derfor, ja, det kan også have noget at skulle have sagt her. Så det her med at skulle indimellem og skulle sluge en hval eller 2, har du prøvet det? Alt styre er et kompromis af en eller anden art. Man kan ikke komme udenom det. Man kan heller ikke beskrive det på en anden måde. Altså at stå i spidsen og sidde med føringen og lede et helt land, uanset hvem vi er. Det er en pligt, i hvert fald ud fra min mening, så er det jo en pligt, at man skal mødes halvvejs, og man skal kunne holde til den periode. Og de samarbejdsaftaler, man har. Ja, det bliver spændende for os at se, hvordan tingene forløber sig. Og Simeon, vi afventer stadigvæk tallene. Fintællingen. Hvor langt er I nået, Ole? Ja, lige knap omkring klokken 02:00, så havde valglederne, uden at de sagde noget, så havde i hvert fald mændene travlt med at bære nogle kasser ind, og man lagde alle papirerne på bordet igen, og vi har så forstået, at de skal tælles op forfra igen, og de er så i gang med at tælle forfra igen, og de startede nu her lidt 2, og jeg spurgte valglederen, hvor lang tid der går, men valglederen havde meget svært ved at forudse, hvornår de måske er færdige med en fintælling, men det er der status er, og den er nu cirka 5 minutter i halv 3, men vi ved ikke, hvornår fintællingen er færdig igen. Men nu er det jo ved at være sent, og vi kan måske også alle sammen mærke, og I kan sikkert mærke, at vi er ved at være lidt trætte. Det er sent om natten, men altså, der er også en dag i morgen. Altså, Ole, hvor lang tid tager det med en optælling?
Hvis de begyndte lidt i to. Det er det, der er svært og ligesom at komme ind på. Jeg kan ikke sige det. Jeg kan ikke... De blev alle sammen stablet op i række, og jeg forestiller mig, at det måske kan gå lidt hurtigere end den oprindelige første optælling. Det er svært at sige på stående fod. Jeg har svært ved at bedømme det. Det er det, jeg kan sige. Men har du forstået, hvad det egentlig er, der er problemstillingen her? Ja, Johan Jensen, som er valgt her, som jeg har snakket med tidligere, hun har ytret, at der er en uoverensstemmelse, som jeg er jo nødt til at finde kernen i. Hvor uoverensstemmelsen foreligger. Man får en seddel, de bliver så valgt op, og de bliver så talt op, og de bliver registreret, og derefter bliver der fintælling af de afgivende stemmer, og efter den fintælling og den registrering af de afgivende stemmer, så var der en uoverensstemmelse af antallet, så de prøver at finde ud af, hvor det er, der er en uoverensstemmelse. Så det var jo den melding, der blev sagt lige før midnat. Så de er i gang med en fintælling, som de gjorde tidligere. Og de er i gang med en fintælling igen, og de er så i gang med at nøje og fintælle igen. Følger du med til det sidste? Til den bitre ende, Ole? Jamen, det kommer helt an på, hvornår I har tænkt jer at slutte udsendelsen. Vi håber da, at de bliver færdige. Men altså, det kommer an på, hvor længe udsendelsen var, ikke? Ja, vi ved jo ikke, hvornår de er færdige med endnu en fintælling. Vi afventer. Jeg ved det ikke. Jeg ved heller ikke. Det kommer an på, hvornår udsendelsen den slutter. Altså, om vi kan blive stående her til den lyse morgen. Tak, Ole. Jeg håber selvfølgelig, at det vil lykkes i sidste ende. Vi har brug for slutresultatet fra Sisimiut. Det er vigtigt, er det ikke? Altså, i forhold til, hvordan det kommer til at stå. Altså, hvor meget kan de ændre på billedet mellem de to store partier. Der er altså en forskel på 165 mellem de to store partier. Derfor er vi nødt til at afvente det sidste slutresultat her. Så for at se, hvem der var mest stemmer på, var det Inuit Ataqatigiit eller var det Siumut, det er det, der er spændende. Men det er mere eller mindre, ja, der kommer ikke til at være den store ændring. Det kan vi, ja, hvis der især de, der har fået et mandat indtil videre med det foreløbige slutresultat, altså, hvis det er meget få, der har gjort, at du har fået et mandat ind, altså de kan selvfølgelig være afgørende. Eller enkelte af kandidaterne, hvis de har fået 1 eller 2 stemmer fra at komme ind. Altså det er især de, der står herude partiformerne. Det må også være vigtigt for dem at vide, hvad slutresultatet er. Helt klart og tydeligt, om man er inde eller ude. Jamen, vi har jo tidligere også erfaret, at der har været et enkelte kandidater, der er blevet udråbt til at være valgt ind, og dagen efter, så var man nødt til efter en fintælling meddele dem, at de alligevel ikke er valgt ind, altså især når der er så få antal, der taler om af difference. Ja, tallet fra, eller resultatet fra Sisimiut, det er det, vi venter på. Vi har jo under valgkampen været i Sydgrønland, og efter planen kom vi jo ikke til Qaqortoq, som vi egentlig havde sat tid på. Men lad os se, hvad indslaget viser.
Vi er på vej mod Igaliku. I morges klokken 8:30 tog vi fra Hotel Narsarsuaq ned til en båd Targa, og så sejlede vi over til Igaliku, og så kom traktoren og hentede alt vores udstyr, og så kom vi over til Igaliku, og siden så er vi så blevet hentet af en båd, så vi kunne sejle til Qaqortoq derfra. Så Lum, hvordan er rejsen? Jamen, det har taget rigtig lang tid. Den her vej til Qaqortoq havde I regnet med, at det skulle tage så lang tid? Nej. Vi kom der om ikke andet til Igaliku. Det er første gang, at jeg har sat mine ben der, så det er da hyggeligt nok. Hvordan er det, når rejsen bliver ændret sådan, og at I nu bliver fragtet på den her måde? Nå, okay. Det var da også beroligende egentlig at komme til en lille bygd, til et forhold og sted. Hvornår regner I med at komme frem til Qaqortoq? Ja, vi glæder os til at komme frem til Qaqortoq, og vi glæder os rigtig meget til vælgerne og deres spørgsmål. Vi forsøger jo at komme frem, og vi gør alt, hvad vi kan for at komme frem, og nu er vi så med på en fiskerbåd her. Og det er jo også en speciel oplevelse, er det ikke? Jo, altså vi har jo brugt meget tid på at vente. Og så har vi kigget på joller, der sejlede forbi. Men på den anden side, så har vi så fået en uventet oplevelse her. Kim, havde I forventet, at rejsen skulle være sådan? Nej. Altså her i Grønland kan vi jo aldrig sige, om tingene nu kommer til at gå, som man regner med. Men vi er på vej jo. Hvad skete der siden, at vi skulle ombord på et fiskeskib? Jamen det var storsisen. Altså når man tager fra Narsarsuaq mod Qaqortoq, jamen så var der altså desværre lukket af storisen der, og derfor blev vi nødt til at benytte os af andre veje. For eksempel
har vi inddraget både små joller, og vi har inddraget traktorer og gjort ved, og nu er vi ombord på et fiskeskib. Altså på et tidspunkt, så havde vi jo sådan, så var vi jo sådan set, så havde vi jo sådan set fast i Narsarsuaq og ikke troede, vi kunne komme videre. Har det frygtet noget i dig? Nej, altså når det er KNR, så kommer vi jo altid frem. Og det er nogle rigtig gode mennesker, der hjælper os og assisterer os og gør, hvad de kan for at give en hjælpende hold. Så hvis vi har sat os for at nå frem, jamen så når vi også frem på et eller andet tidspunkt. Hvad er det dejligste, I har oplevet her under rejsen? Jamen det er vejret, det er dejligt, at vi kunne slikke solskin her på båden. Rigtig god ankomst. Tak. Altså, vi kan jo selvfølgelig ikke sige noget om, hvordan store isen vil bevæge sig de næste par dage. Hvad er det så, vi skal være opmærksom på? Jamen, det er store isen. Jamen, hvad har du af forventninger i forhold til vores videre rejse? Jamen, det kan jeg ikke sige noget om. Det kan da jo godt være, at hvis der kommer noget vind, der kan skubbe noget af det is væk, så vi kan komme på havet. Men det finder vi jo nok ud af i morgen tidlig. Vi venter stadigvæk på resultatet fra Sisimiut. Og det er utrolig vigtigt, at vi har dette resultat fra Sisimiut, fordi det har en effekt på landets færdige resultat. Hvor er du henne nu? Jamen, jeg står her i KNR TV i teknikrummet. Her kan I se, at folket har travlt. Og jeg står sammen med Arnak Nielsen. Du er redaktør på valgaften her. Hvor travlt har I? Jamen, vi har forberedt os rigtig længe. Og det er klart, at når man skal have en direkte udsendelse med så mange mennesker og indslag alle steder fra, jamen så har vi jo selvfølgelig haft rigtig travlt. Og nogle af dem, der har travlt, det er, han styrer fotograferne inde i studiet, og ham, der sidder ved siden af det, han foretager de klip, så man går fra et kamera til et andet, og så er der Alice. Hun holder snor i de forskellige, vi skal have fat i ude fra kysten af, og så er der Ulloriaq. Det er den grafik og de tal og resultater, der løber ind, som han sidder med. Og her har vi så en systemmand, der sørger for, at alle systemer fungerer, som de skal. Og så har vi så en handyman siddende derhen ved skærmen helt over, som både er stik-i-rand-dreng og flere andre ting. Men vi sidder jo så her og venter. Der er rigtig mange mennesker, der er på arbejde i dag. Hvornår regner I med at blive færdige? Jamen, vi venter stadigvæk på resultatet fra Sisimiut. Og det er jo af hensyn til vælgerne, at vi synes, at vi må tage de hensyn at afvente Sisimiut-resultatet, så vi kan se det færdige resultat. Tak og rigtig god fortsat arbejdslyst. Junior Wow, et radioprogram, har lavet et lille indslag med folkeskolen og med folkeskoleelever. Der var 17 6. klasses elever, som som gennemførte et prøvevalg. Og der må vi sige, at Inuit Ataqatigiit var den store sejrparti for børnene. Og børnene siger selv, at det er Inuit Ataqatigiit, de har stemt på,
Hvorfor har du gjort det? Jamen det er fordi alle mine klassekammerater stemte på Inuit Ataqatigiit, så gjorde jeg det også. Jamen, det gjorde jeg også. Jeg gjorde sådan set, som de andre gjorde. Og andre har andre årsager til, hvorfor de har stemt på Inuit Ataqatigiit. Hvorfor har du gjort det? Jeg spiller bordtennis, og min træner, Anders Jensen, er fra Inuit Ataqatigiit derfor. Hvem har du stemt på Inuit Ataqatigiit? Hvorfor? Men det er jo vores træner, som er fra Inuit Ataqatigiit. Og de har holdt valgkamp også for bordtennisfolket. Og hvad de voksne stemmer, det har børnene også en holdning omkring. Det er nemlig, hvad forældre... Min far, han har stemt på Inuit Ataqatigiit, så det gør jeg også. Børnene mener på spørgsmålet om, hvem der skal stå i spidsen for Inatsisartut og også Naalakkersuisut, og hvem der har gjort det bedst. Hvem synes du har været de bedste? Inuit Ataqatigiit. Hvem regner du med får de fleste stemmer? Jeg håber allermest på, at det bliver Inuit Ataqatigiit. Det ved jeg ikke, fordi det er ikke noget, jeg følger med i. Hvem regner du med får de fleste stemmer? Inuit Ataqatigiit. Jeg håber Inuit Ataqatigiit, ja. Jamen, de er jo nogle søde børn, de her. Men vi kan selvfølgelig, mens vi venter, snakke lidt om Nagusa, som har lavet en lukket side, hvor de har lavet en afstemning blandt børnene. Og det kan jo selvfølgelig være lidt interessant at se. Hvis vi ser, hvad Nagusas afstemning har resultat, så er det Siumut, som har fået 27,8% af stemmerne. Nummer 2 var Inuit Ataqatigiit med 25%. Og på tredjepladsen Demokraterne med 16,7% af stemmerne. Og resten er meget få enkelte stemmer. Hvad siger det om børnenes holdning? At de har stemt sådan. Rosangor. Altså børn kan jo godt lide at gøre det, som legekammeraten også gør, at man gør det samme. Det er svært for børn at skille sig for meget ud. Men jeg synes også, at det tyder på, at børnene lytter til, hvad der bliver diskuteret og debatteret hjemme henover spisebordet, måske også i forhold til politik. Og det kan selvfølgelig være en påvirkning fra forældrene. Kubik, jamen altså mange børn betragter jo deres forældre, far og mor, som nogen, som er ufejlbarlige. Altså jeg er ikke personligt selv særlig glad for, at man laver de der prøvevalg hos børnene, fordi det fortæller sådan set mere om, hvordan og hvorledes man beskæftiger sig med politik eventuelt og inddrager børnene eventuelt, eller lader være med at inddrage dem hjemme. Altså nu ved vi jo også, at børnene har været et meget stort emne under valgkampen, mens for eksempel børnetalsmandens institution har lykkes med også at komme med budskaber i forhold til, at der er for mange børn, der har for dårlige levevilkår, og også at der er for mange krænkelser af børn. Det har fyldt meget. MEO har jo også samlet de budskaber, børnene har over for politikerne. For eksempel har vi hørt, at politikerne bør arbejde mere for at eliminere mange af de udfordringer og problemer, børnene har. Men altså, hvis vi tager de seriøse briller på, så ved vi jo godt, at mange af de forskellige løfter, der bliver givet under en valgkamp, ikke altid bliver indfriet, når nu valget er overstået, og en koalition er blevet dannet. Og så kan man jo skuffe børnene utrolig meget. Skal man ikke være påpasselig?
Sten Lund, jamen det kommer an på, hvor meget de har fået forklaret omkring tingene her. Men uanset hvad, så har vi jo selvfølgelig som voksne mennesker en pligt til at fortælle børnene og oplyse dem, og også gøre det dem forståeligt, hvad det er. Det drejer sig om, og også hvilke konsekvenser det har med, at man har et politisk system. Altså selvfølgelig kan man godt have som barn en fornemmelse af, at man leger igennem og også laver et prøvevalg, men det kommer meget an på, hvordan man har, hvilken baggrund man har givet børnene i forhold til det, man sætter dem til. Altså nu skal man ikke altid tro, at børn ligesom tænker på den måde, at nu siger jeg det her, fordi jeg tror, at det er noget, som de vil arbejde med. Nej, de nævner jo det, der ligger deres hjerte nærmest. Synes I, at man inddrager børnene godt nok? Ja, vi har jo sådan set ikke tidligere set, at børn er så aktive i forhold til de politiske aktiviteter, vi har gang i. Og selvfølgelig kan man bruge børnenes udmeldinger som en fingerpeg i forhold til, hvad der rører sig hos børnene, men også i forhold til, hvad man synes, der er vigtigt, at børnene skal fremkomme med af budskaber. Men uanset hvad, så er det jo en god ting, at man inddrager børnene også, så de kan lære at danne deres meninger og have en holdning. Det er jo noget, man kan starte tidligt med. Det hjælper dem, når de efterhånden bliver voksne. Hvis vi nu kigger på de unge, hvem er det så, de stemmer på i dag? Eller i disse tider? Det kan man nok ikke sige med over en kamp. Det kommer an på, hvor man bor, tror jeg. For eksempel, når man ser på de unge, der bor i yderdistrikterne, så ved jeg ikke selvfølgelig, hvordan og hvorledes man kan se på årstallene, eller hvor gamle de er i forhold til, hvad de har stemt. Men nu ved vi jo, at der blandt gymnasieeleverne og også hos dem, der læser på handelsskolen, jamen så er det måske mange, der har givet deres stemme til demokraterne og til dels også til Inuit Ataqatigiit. I forhold til de mere modne vælgere, selvfølgelig kan vi ikke se ud fra tallene, hvor gamle folk er. Men i forhold til Siumut og Inuit Ataqatigiit og de vælgere, der vælger de partier, hvem er det så, der sætter deres kryds ved de to partier? Jamen det plejer sådan set at være de mere modne vælgere, der sætter deres kryds ved et parti. Men på den anden side, så kan vi jo godt se, at sådan et nyt parti som Parti Naleraq jo har haft held med at tiltrække de mere ældre vælgere. Og det er også et spørgsmål om, hvor velkendt en partileder er, og hvor stor en troværdighed og tillid, som vælgerne har vist pågældende. Altså Kubik, jeg synes jo sådan set, at der er ved at tegne sig et anderledes billede, som HS-analysen blandt andet også viste. Så kan man sige, at de ældre vælgere jo sådan set traditionsmæssigt har stemt på sådan nogen som Atassut. Men vi kan jo også se, at blandt de ældre vælgere også er begyndt at stemme på andre partier. Altså, da vi var unge, jamen, så var der selvfølgelig mange, der stemte på os, og også blandt de unge vælgere, men på den anden side, så kan vi jo også godt se, at selvom vi ikke er unge længere, og vi er blevet mere modne og halvgamle efterhånden, at vores vælgere sådan set har fulgt med.
Og det er blandt andet også det, der er partiernes hovedpine, nemlig at kunne fremkomme med friske nye kandidater og unge kandidater, der kan være med til at sikre generationsskifte. Hvis vi ser på den politiske debat, der foregår på Facebook blandt andet, der er det jo blandt andet både de enkelte kandidater, men også vælgerne, som har været meget flittige. Rosa Noir. Altså, jeg har ikke kigget på Facebook-debatterne i noget tid, fordi der indimellem er en tone, jeg ikke bryder mig om. Men altså, i forhold til rummelighed fra de enkelte partier, synes jeg, at man ikke har været god til at komme med det budskab. Men på den anden side, så kan man jo godt se, at der er mange skænderier og også pege en finger af hinanden og mudderkast lige frem, når vi ser på debatterne på de sociale medier. Jamen, jeg har jo også bemærket, at de enkelte kandidater også er meget flittige i forhold til at pege fingre af andre kandidater fra andre partier. Altså selvfølgelig kommer budskaberne fra kandidaterne om, at vi er åbne, og vi ønsker at samarbejde med, vi er samarbejdsvillige. Når de så starter på den måde, og har sagt det, og været åbne og positive. Men altså, nogle gange, jamen, så har de jo nærmest glemt deres venlighed, når de er blevet folkevalgte, og man kan godt se nogle gange, at den venlighed over for hinanden måske ikke længere varer ved, når man er blevet folkevalgt. Er der tale om noget politikerleder af en slags, eller hvad? Gubik? Noget, der er blevet debatteret blandt vælgerne, har været den politikerlede, hvor det er nedgørende af hinanden, og hvor man forsøger at frasige sig ansvar, og at man peger fingre af andre og siger, at det er de andres skyld. Den adfærd og den måde at føre sig frem på, er ikke noget, som tækkes de unge vælgere. Det gider de ikke. Fordi uanset hvad, så kan man altså ikke komme uden om, at der skal samarbejdes partierne imellem, selvom man ikke har lyst til det. Og derfor skal vi tænke os over, hvordan hvor imødekommende vi ønsker at blive opfattet, og vi må også være mere venlige i vores omgangstone med hinanden. Så noget tyder på, at vi skal til at ændre tone og også måde at opføre os på, fordi det er altså på vej mod noget negativt, som kan være svært at rette op igen. Altså først snakker man jo om, at man ønsker at være samarbejdsvillig, men altså når man så står der og skal være beslutningsdygtig, og det også handler om økonomi, så ender det jo ofte med, at hvis man skal samarbejde, jamen så må man jo give slip på nogle af sine egne heste og indgå kompromiser. Magda, jamen det kommer jo helt an på, hvordan styrkeforholdet mellem partierne er. Men jeg synes godt, at man kan sige, at når man ser på fjernsynet, når der for eksempel er Inatsisartut-møder, så kan nogle emner jo være utrolig vigtige at følge med i, altså, og så kan man jo selvfølgelig som seer sidde og undre sig over, hvorfor de så går ud fra salen
når det nu er mennesker, man snakker om. Det er som om, at frasere synspunktet, at politikerne ikke tager deres arbejde alvorligt. Altså, kan man sige, at der det sidste valgperiode at politikerne har været lydhøre over for vælgerne? Nej, det synes jeg har været en mangelvare. Når der sker store ting og store omvæltninger, for eksempel hvis der er brud mellem et samarbejde mellem to partier, at man så kommer med nogle forklaringer, også i detaljer, det synes jeg er utrolig vigtigt for befolkningen, og derfor er det også vigtigt for vælgerne at forstå de indre mekanismer, der ligger bagved, at det samarbejde måske ikke længere kan gå. Lad os lige høre, hvordan det går i Sisimiut. Og fin optællingen der. Ole? For lidt siden så det ud som om, at de fandt ud af, hvad det var, der grunden til, at man ikke kunne få tingene til at gå op i en højere enhed. Men Johan Langwak, valgleder, I har vist opklaret problemet. Hvad var det? Jamen, det er brevstemmerne, som ved en fejl var blevet lagt ind i en bunke, hvor de ikke skulle være. Og der havde de her brevstemmer altså forputtet sig, og dem har vi jo så fundet nu. Så har I så nu et garanteret slutresultat? Nej, det jeg kan sige, det er, at nu har vi rettet, eller fundet den fejl, vi ikke kunne finde, og nu er der balance i fintællingen. Vil det sige, at I kan videresende det færdige resultat fra Sisimiut? Hvornår kan vi så vide noget om, hvornår det bliver offentliggjort? Jamen, jeg håber meget snart, at det kan offentliggøres. Men nu har vi altså fået overensstemmelse i vores optællinger, så vi er sådan set færdige med vores optællinger. Jamen, klokken også er ved at være 3. Er vi ved at være lidt matte i sokkerne? Ja, sådan er det jo. Og jeg har ikke andre spørgsmål, så jeg vil gerne sige tak. Jeg siger også tak for, at I var så tålmodige at vente her. Ja, folk i Sisimiut er trætte, måske er vi alle sammen lidt trætte her denne aften og nat. Men lad os lige gå lidt tilbage til valgkampen igen. Hvem har været de flittigste til at bruge de Facebook for eksempel og sociale medier? Rosa Ngor. Altså det, jeg har undersøgt, det er, at de aller fleste har deres egen Facebook-side. Og det er tydeligt, at de unge politikere og kandidater har været rigtig gode og dygtige til at benytte sig af sociale medier, og man kan jo se på reaktionerne fra andre Facebook-brugere, at de tager kejler. For eksempel så kan man jo læse, at Sara Olsvig i små vendinger fortæller om, hvem hun har snakket med i dag, og sådan nogle små hverdagsting. Og det er også noget, folk reagerer på. Vi har tidligere snakket om partiernes egne hjemmesider. Jeg var blandt andet inde på Alo Airlines hjemmeside, hvor Pelle Broberg blandt andet har en tilknytning, og han har jo også kandideret dertil. Så derfor så har han jo flere platforme sådan set at markere sig ud fra. I forhold til de tal, vi kan se, altså hvad kan man så måle? Altså man kan jo se, at Sara Olsvig og også Niels Thomsen har været de flittigste brugere af deres sociale medier, og netop de to personer har også været meget fremme i transmissionerne og vælgermøderne, så
det har selvfølgelig fået en... Og Gubik, jamen altså, vi må regne med, at for fremtiden, så vil vi